Og action. Sagde John med træt stemme. Jeg synes, jeg har optaget rigeligt med video i dag. Det er pressemøde på Marienborg. 1,5 kilometer herfra, 2 kilometer herfra. Der er politihelikopter, det er derfor, der er en politihelikopter der. Så, men jeg er på øl nummer 1, 2, 3. Nej, 2. Den tredje har lige åbnet. Og jeg er simpelthen flad. Så jeg vil forlade dem. Og finde smøg. Og det er... Nu har de grimme briller på igen. Det er reporter John Olsen, Monko TV. Og det er tirsdag, og jeg har fundet mit gamle Olympus-kamera frem, som passer til. Det her kan ikke sidde på det stativ. Det her er det eneste stativ, der passer. Så men jeg har simpelthen 3 smøger tilbage. Så... Så man ryger en af dem nu. Så. Og den politihelikopter er væk. Så lige åbne her. Og sådan der. Det er lidt røg også. Ja. Men skal vi sige skål? Åh, det er de her grimme briller. Det er ikke dem, jeg går med. Skal vi sige skål? Og god tirsdag. Åh ja, og så skal vi ikke bare slukke her. Så jeg kan finde knappen.